stort research, og du har været igennem mange registre, men alle de der detaljerede domsafsigelser og registreringer på kriminelle dengang, hvor offentlige var de? De var ikke offentlige i samtiden. Altså i dag er det jo, der skal gå 75 år, så må hvem som helst gå ind fra gaden og se de her gamle dokumenter, fordi så regner man med, at så er alle døde og borte, og så er der ikke nogen, der har ondt over det. Så det er noget, som især slægtsforskere går meget op i, og hvis man har en forbryder i familien, så er der rigtig, rigtig gode historier at fortælle. Umiddelbart, når I ser ned over programmet, så kan det måske virke lidt mærkeligt. Det er sådan nogle forskellige grupper, vi har med at gøre. Vi skal tale om homoseksuelle og åndssvage og psykisk syge osv. Hvad har de med hinanden at gøre? Ja, de har med det hinanden at gøre, at de alle er under den kategori, vi kalder afviger. De afviger på en eller anden måde for normaliteten, normalt samfundet, overtræder nogle normer på den ene eller anden måde. Og den gruppe, vi kalder normaliteten, det kan der være forskellige målestokke for. Det kan være, at man synes, at afvigerne er uproduktive, eller de støder ens moral, eller sådan noget. Dem har man været meget optaget af at holde øje med. Og her har jeg lige taget nogle eksempler med fra nogen, der har været på Livø netop. Der sørger man lige for at få taget nogle billeder af de her, sådan at hvis de stak af, så kunne man jo genkende dem. Og de her er jo ikke kriminelle som sådan. De her billeder er ikke taget, fordi de er kriminelle, men de minder utrolig meget om forbryderbilleder, som er det, jeg skal tale om. Her er et andet også fra Livø. Lidt ældre billede. Altså taget forfra i profil. Og det leder mig lidt frem til det. Og en kategori, som... jeg skal lige sige om det her billede. Det var, fordi vi skulle lave den her bog, der hedder Forbrydelsens ansigt. Så skulle vi bruge sådan et forfatterbillede. Og så spurgte vi i Københavns Politi, kan I ikke tage et forbryderbillede af os? Det skal du ikke ønske dig, sagde de. Du kommer direkte ind i databasen. Og så måtte vi jo hen i, fordi det alt foregår elektronisk nogle dage, så måtte vi hen på Politihistorisk Museum og have taget et. Men altså forbrydelser er et af, altså når man kigger på dem, det er et af de steder, hvor man samler mange af de her afvigergrupper. De mødes på en eller anden måde her, og det har noget at gøre med, som jeg skal komme ind på om lidt, at hvad der er en forbrydelse, det er forskelligt fra tid til anden. Altså der er ting, vi i dag ikke opfatter som forbrydelser, som er det, som overskrider nogle normer, og så udstikker man en lov, og så kan man bure de her mennesker inde. Og så tager man et forbryderbillede af dem. Her er et eksempel. For eksempel, der er vi i Odense, og jeg kommer til at skride lidt ud over den der tid med århundredes festival, så vi tager også hele forhistorien med til de her forbryderbilleder. Ikke? Her er vi tilbage i 1860'erne. Det er Hans Christian her, ikke Andersen. Han er taget for et tyveri nede på Odense Havn. Han har stjålet et tagværk. Han er 12 år gammel. Allerede her har vi jo, kan vi sige noget om, hvornår starter man med at være forbryder? Hvor ung skal man være? Jamen på det her tidspunkt, hvor han bliver taget, der er den kriminelle lavalder 10 år. Og hvad er straffen? Ja, for det første så sidder han en måned i varetægtsfængsel. Det er jo måske heller ikke en måde, man vil behandle børn på nogle dage. Så får han et slag en omgang med ris. Altså sådan nogle kviste der, og så får han lige nogen bagi, og så kommer han ind yderligere 10 dage, og så bliver han sluppet løs igen. Så der er simpelthen nogle andre straffeformer, nogle andre måder at behandle og se afviger på, hvem der er forbrydere her. Vi har også med social historie at gøre. Altså det her det er formentlig det første og det sidste billede, der er blevet taget af sådan et menneske her. Vi kan, og det er jo et, den her bog, som det hele bygger på. Her har vi et par andre eksempler på nogen, som er kommet ind i den klædedragt, som de gik og stod i det splitsekund, de blev anholdt. Mennesker, som vi ellers ikke kender, sådan billedligt talt i hvert fald for nogle kilder, fordi de simpelthen ikke havde råd til at gå til fotograf, og var måske ikke interesseret i det heller. Og de ligner, det er jo nogle helt andre billeder, end dem I kender hjemme fra jeres egen familiealbums, hvor I ser de her fine, hvis I har sådan et gammelt album, det er der nok en del af jer, der har, et eller andet, der er gået i arv i slægten, og så står de i store krinolinekjoler og sidder i plysmøbler med fløjlstapperier bagved og viftepalmer og alt sådan noget. Og intet af det har de ejet, så vi har faktisk ikke noget sådan retvisende billede af, hvordan folk gik rundt og så ud sådan før århundredeskiftet. Men det har man med forbryderbilleder, fordi de handler netop om at vise præcis, hvordan mennesker så ud, så man kunne genkende dem, hvis de dukkede op igen et eller andet sted i den kriminelle verden. Her til venstre har vi en skovtyv fra Odense. Han har simpelthen stjålet noget pindebrænde for at få varmen. Han har i øvrigt en meget berømt fætter. Kan I gætte, hvem det er?
H.C. Andersen. Ja. Så her har vi altså med den rigtig grimme ælling at gøre. Og H.C. Andersen nævner overhovedet ikke ham i sine erindringer, af gode grunde åbenbart. Her er vi også i Odense, og grunden til, at vi har billeder så tidligt i Odense, så handler det lidt om, at der, hvor der kommer mange mennesker igennem, hvor der er alfarvej, hvor der er markeder, og i det her tilfælde Sankt Knuds Marked, sådan et sted, der fik folk til fra hele landet, jamen der ville også forekomme sådan en forhøjet mængde kriminalitet, og så var politiet på gader og stræder for at holde øje med dem, og så blev der taget billeder, hvis nu de kom tilbage igen. Hende her, hun er en fattig svensk kvinde, der har tænkt, nu tager jeg til det lidt rigere Danmark og søger lykken. Og så har hun altså sultet der undervejs og stjålet en pose kirsebær, og hun sidder også inde i adskillige uger, inden hun bliver udvist af riget. Sådan noget findes på de danske arkiver, på landsarkiverne, på Rigsarkivet. Der kan man gå direkte ind fra gaden, så kan man sætte sig ned og kigge, og der står på forsiden, hvad man har med at gøre, nemlig forbryderalbum. De kan fortælle en mængde forskellige historier om forskellige afvigergrupper. Vi kan fortælle om indvandringens historie. Når man kigger på det historiske perspektiv, så tænker vi tit, om det er noget med 60'erne og nogle tyrkiske arbejdere, der kom til. Ja, måske nok i større målestok, men indvandringen har en meget, meget, meget større og længere historie end som så. Det kan man kigge lidt på de her billeder og finde ud af. Billederne fortæller noget om en historie i sig selv. Her har vi været op og slås med politiet, har fået en forbinding om hovedet. Læg også mærke til, at der er sådan noget støv på billedet. Hvis man så kigger her over på frakken, så er det vist ikke bare støv, det er sne, der daler ned. Så det fortæller lidt om, hvordan man har taget de her billeder. Man er simpelthen blevet placeret ude i fængselsgården. Man har brugt for sollyset for at tage et billede. Det har taget adskillige sekunder at tage det her billede. Så det fortæller noget om fotografiets historie også. Det fortæller noget om den tilstand, de her mennesker har været i, når de er blevet anholdt. Hernede har vi noget, der måske også er meget tidstypisk, nemlig en ung tjenestepige, som har været i huset, har måske ikke kendt til alle seksuallivets mysterier, har været til fest, har mødt en eller anden tjenestekarl, har været inde på en mark, de har lavet dit og dat, og pludselig står hun alene, mærker, at der er noget, der banker ind i maven, og er desperat og ved ikke, synes, det er den største skam i verden. Og så vælger hun at kvæle barnet, gemme det i en skuffe, en kommodeskuffe til sidst. Og meningen er, at hun vil gå ned og drukne sig selv, men bliver altså taget inden, fordi at husmoren, der madmoren, kan se, at der er blod ikke. Man kan næsten se depressionen her lyse ud af billedet. Så der er en mængde historie i, og delhistorie i de her forbryderbilleder, om alle de her afvigergrupper, vi overhovedet kan komme på. Nu handler det meget om genkendelse, det her med at tage forbryderbilleder. Og man kan jo genkende folk på forskellige måder. Normalt så er det de daglige klæder, de går rundt i. Men det kan også være de klæder, som de har på, når de er på arbejde, altså som forbrydere. Og det gør sig gældende her, for eksempel, hvor vi har med en bedrager at gøre. Han er gået rundt sådan forskellige steder på Sjælland, har været en meget fin og fornem herre. Ja, sådan har han set ud, ikke? Så er han kommet i en butik, og så har han sagt, ej, jeg er altså... Jeg er porcelænsmaler, men jeg har mistet mit arbejde, og jeg har altså brug for en lille skilling. Og så når de har set sådan en pæn herre der, og han har vist fine anbefalinger og sådan noget, så har de været mere tilbøjelige til at give ham nogle penge. Det viser sig bare, da politiet går ham på klingen, at de her penge, der har han sådan brugt halvdelen på at gå rundt og opkøbe gamle brevpapir, så kunne han selv skrive anbefalingerne, og den anden del har han brugt til dagens snaps. Så han var god til at holde på en rus. Den kunne han så lige holde den gående, når han var inde i butikken, og så ud og få til den næste. Så det er rigtig meget om alkoholkulturen. Der er utrolig mange. Det er datidens narkomaner, altså her. De skal have til den næste dram. Herover har vi en såkaldt sangerinde, som dog kunne købes med hjem, når man var færdig med aftensangen af kunderne der. Det var sådan set ikke, i hvert fald i København, i Aarhus var det forbudt, der var det utugt. I København der havde man en ordning i nogle årtier, som gik ud på, at hvis man lod sig registrere ved politiet som offentlig fruentimer, så kunne man legalt være prostitueret. Det betød, at man skulle melde sig hos politiet, man skulle sige, hvor man boede, man skulle gå til ugentlige kontroller ved politilægen, for det handlede om at holde styr på de der kønssygdomme. For at blive indskrevet som offentlig fruentimer, så skulle man indlevere et
et billede af sig selv. Så her har hun selv kommet med det her billede. Og har indleveret den i sagen. Fordi hvis der så var, hvis hun pludselig blev udskrevet, eller en eller anden fik kønssygdomme, så kunne kunden finde frem til, hvem det var, der var smittesprederen. Og mange af de her visitkort er utroligt gode, fordi hun har så tænkt, når hun alligevel var ved fotografen, så kunne hun lige så godt få taget nogle stykker, og så bruge dem som sådan en slags souvenir til kunderne indimellem. Og det er jo netop sådan, hun har taget sig ud, når hun har været ude og synge. Og ikke, hun går netop ikke rundt i den klædedragt, hun vil gå rundt i derhjemme. De kan også pille lidt, de her forbrudte billeder, ved Danmarks historiske notabiliteter. Her har vi en tidligere justitsminister, som er en af de mere hårde. Han indførte blandt andet en prylelov. Nu skal man straffe og slå de her seksualforbrydere for eksempel. Han endte sig selv i Horsens tugthus for bedrageri af meget, meget omfattende skala. Hvordan ved vi så noget om de her forskellige forbrydere og deres gerninger? Jamen det gør vi netop fordi staten har været utrolig optaget af at dokumentere alt. Dokumentere, at det gik rigtigt til, men også dokumentere, hvor mange gange man havde været i klinch med straffeloven. Så her har vi generelt i bladet, det har de fleste nok hørt om. Det svarer lidt til den sådan udskrift, man kan gå hen og få hen ved politiet, hvis man skal være leder af en fodboldklub eller et eller andet. Her har vi et forbryderalbum fra Aalborg, hvor jeg jo lige er kommet fra. Og hvad siger sådan et her? Det her er bare et tilfældigt eksempel. Og det er Niels Christian Peter Pedersen. Der står hernede i anmærkninger. Han er arbejdskarl, sømand, går under navnet Christian Sømand, arbejder på herregårdene, har lejet et hus syd for Skalborg af købmand Gjessing her i byen, kender af gæstgiver Nielsen, parentes drukkammerater. Så man har kendt sådan en del detaljer om dem. Man kan også se, hvilken farve øjne det har haft, kraftig bygning, hvilken holdning, hvilken gang og skæg og det ene eller andet. Mange ting ved vi. Hernede der står, hvad for nogle tatoveringer de har og så videre, ikke? Hvad der har stået på dem. Så er der hele synderegisteret hernede. Og det, man der er værd at lægge mærke til, hvis man gerne vil undersøge sådan noget, det er alle de her årstal, fordi det er hver gang, der er en dom. Og hver gang, der er en dom, så kan man finde masser af papir om dem. Der er forhør, de er i sådan nogle politiprotokoller, der er selve dommene. Der er tit en hel sag med sagsakter. Så vi rekonstruerer nærmest hver sekund, de har bevæget sig rundt, mens de har været i færd med deres forbrydelse. Første gang, der er han inde ved søgeetaten, han bliver jo kaldt Christian Sømand, og han har så åbenbart aftjent sin værnepligt derinde, men det gad han ikke rigtig, så han er rømmet. Han er ovenkøbet blevet gjort det 2 gange, og han har fået vand og brød. Og så i 1892, så står der pludselig omgængelse med naturen. Der handler det sådan set om, at han har været med sin kone, han skulle op og besøge mor Lille, som boede længere op i Nordjylland. Og så har han jo, som ja, der var noget med druk hernede, skulle ind og besøge en eller anden drukkammerat undervejs på vejen i en eller anden hytte på turen der. Og så, når man har drukket rigeligt, så skal man nogle gange ud og lade vandet. Og det gjorde han jo så, og så da han havde gjort det, så kom han i tanke over på den anden side af vejen, der var der nogle bærbuske eller sådan noget. Han ville gerne lige over og spise lidt af dem. Og ved siden af de der bærbuske, der står det dejligste får. Nu siger jeg ikke mere. Fåret blev slået ned bagefter, og han kom i forbedringshuset i 8 måneder. Og sådan fortsætter derned. Tyveri og vold, betleri og løsgængeri. Det er også sådan en afviger betegnelse. Betleri, det betyder tiggeri. Man må ikke gå rundt og tigge. Rigtig mange har været fattige og har tigget alligevel, og tit er de sluppet afsted med det. Men en gang imellem, så har politiet måske været til stede, eller nogen har fået ondt over det, og så har de tilkaldt nogen. Ikke? Løsgængeri, man må heller ikke bare gå arbejdsløs omkring. Altså, så skal man være indskrevet på et eller andet fattigård, hvor man kunne arbejde. Tit hed de arbejdsanstalter. Tyveri, bedrageri. Og der er masser af eksempler på de her flergangsforbrydere, fordi det er også enormt, at har man først sådan et CV her, så er det jo svært at bryde ud af. Paris, det er første sted, hvor man begynder at tage forbryderbilleder, bare som forsøgsvis. Belgien er det næste sted. Det tredje sted i verden, man tager forbryderbilleder, det er Danmark.
Og nu skulle man tro, at det gjorde man nok i København, men det er faktisk slet ikke tilfældet. Fordi for præcis 150-60 år siden, der var det nøjagtigt som i dag. Der er nogle steder i Danmark, man kaldte det ikke sådan, men som var udkants-Danmark. Og hvad betyder det at være udkants-Danmark? Det betyder blandt andet, at der ikke er lige så mange repræsentanter for ordensmagten, som der er inde omkring kongen og regeringen og sådan noget. Så jo længere man kommer ud, jo mere er folk sådan, underlagt den orden, der nu er derude. Og sådan var det på Lolland. Der var man havet af en bande styret af ham her. Han var handskemager om dagen i hvert fald. Og når det så blev aften, så fandt han på at gå rundt og lade begå indbrud. Og når han så begik indbrud, og nogen havde set ham, så truede han dem. De skulle endelig ikke vidne. Men til gengæld kunne de fordele i hans gevinster, hvis de var med i banden. Så det blev hurtigt sådan en forløber for Hells Angels. Og det kom til ekstremer. Det var faktisk over 2 årtier, eller sådan noget, de fik lov til at have Lolland. Og amtmanden kunne simpelthen ikke stille noget op. De brændte deres egne huse og gårde af for at indkassere forsikringssummen. Rygterne gik på, at de myttede folk. Og da jeg på et tidspunkt gennemgik hele den her sag, så var der sådan en konvolut. Og da jeg vendte den om, så stod der morvåbnet. Og så er det her simpelthen noget, de har brugt i den sidste af deres forbrydelser til at strangulere en kvinde i en gård. Hvad gør man så? Jamen, problemet var, at amtmanden han måtte skrive til justitsministeren, at jeg kan intet stille op, ingen vil vidne, og varetægtsfængslede dem alle sammen, så havde vi ikke plads til dem i Nakskov Arrest alligevel. Fordi nu er der cirka 30-40 mennesker med i den her bande. Så gør justitsministeriet det, at de udsender et rejsehold. Det er simpelthen den første forløber for Rigspolitiets rejsehold, som tager til Lolland for at opklare den her sag. Og en af dem, der er med på den tur, som er leder af det her team, han har hørt, at der er den her nye opfindelse, at man i andre lande er begyndt at tage billeder, og tænker, det kan vi måske bruge til et eller andet. Så alle ved jo godt, hvem der er med i den her bande. Der er bare ikke nogen, der vil vidne mod dem. Så han siger, nu præventivt varetægtsfængsler vi dem, sender dem til København, får taget et billede af dem, tager billederne med tilbage og som et bevis på, at nu er de bag lås og slå, vi har styr på dem. Så kan det være, at vi kan få mundene på glæde, og det lykkes faktisk. I løbet af kort tid, så får man optravlet hele den her bande. Ham her når aldrig at få sin straf. Han begår selvmord i fængslet. Efter at have forsøgt at stikke af i øvrigt, hvor det jo også var meget godt at have et billede, hvis han havde gjort det. Og et par andre i gruppen bliver henrettet med økse på en høj lidt uden for Nakskov. Her har vi så det første billede fra Københavns politi. Og jeg skal lige sige, jamen det her med forbryderbilleder, er det bare skidt for forbryderne, at man begyndte at tage sådan nogle billeder? Nej, det var det faktisk ikke. På sin vis er det meget godt for forbryderne, fordi man tidligere har haft meget unødagtige signalementer, for eksempel. Så der var en del, der måske var blevet varetægtsfængslet på grund af, at de havde blondt hår og blå øjne. Det er der givetvis nogen, der var. Men også fordi man langt op i tiden, i hvert fald op til 1840'erne, var det tilladt at påføre mennesker fysisk stigma. Altså man måtte brændemærke mennesker, for eksempel. Fik man 20 mærket i panden, kunne der stå uærlig eller byvåbnet, måske. Men i 1857, der nedlægger man Københavns porte, altså voldene egentlig i virkeligheden, men altså porten, der står ikke en vagt ved porten længere og ser, hvem der kommer ind og ud af byen. Man skal ikke fremvise et pas, som H.C. Andersen skulle, da han skulle til på rejse til København. Og det betyder, at ordensmagten, der kommer også, der en af grunden til, at man gør det, er, at der kommer nye industrier til, man har brug for nogle arbejdere, man har brug for en masse mennesker, der kan lave noget. Men det betyder, at de mennesker, der går af ordensmagten, overhovedet ikke har styr på, hvem der er indenfor og udenfor voldene. Og betjenten kender ikke dem, der bor i gaden mere. Det kan man jo gøre noget ved at reformere politiet, som man gjorde, og indføre et forbryderalbum, et regulært forbryderalbum, hvor man registrerer alle de mennesker, der er karambolage med loven. Nogle af de første, det her det er det første billede, der er fra København, og er en dansker, der er blevet efterlyst af norsk politi, faktisk, så det er også det første forbryderbillede i norsk kriminalhistorie. Fordi man simpelthen, da man
havde efterlyst ham og fandt ham gå rundt i Københavns gader, så kunne man jo vælge at sende ham tilbage i følgeskab med flere betjente, hvilket var meget dyrt, eller man kunne tage et billede og sende det til Norge og spørge, om det er Kalorius. Så sagde det, ja, det er det, og så kunne man sende ham afsted. Og det havde man succes med. Han kom tilbage igen, han var altså efterlyst for et mord, og blev henrettet på en offentlig plads med økse i Norges hovedstad. Så havde man en succeshistorie her, og så gik man ellers bare løs med at tage billeder af revl og krat. Her har vi så det meget typisk billede af, hvem man tager, hvem der er politiets søgelys. Og det er faktisk et af de første billeder, der er taget med politiets eget kamera. Det, I kunne se før her, er, da man lige var på forsøgsbasis, der gik man ind til en lokal erhvervsfotograf. Og I kan se, det er sådan nydeligt, du ved, det er sådan retuscheret rundt og sådan noget. Det er sådan, sådan kan det næsten alle se ud. Men det handlede om, det var jo netop at tage et billede råt for usødet, som viser, hvordan mennesker ser ud. Og her er sådan en, som netop er taget, fordi han er flergangsforbryder, og derfor regner man med, at han falder nok tilbage i fælden, så har vi brug for at kunne genkende ham. Så når lille fru Jensen nede fra Blokhøjsgade kommer og siger, at jeg har fået stjålet et par børnestøvler, hvilket var tilfældet her, så kan man lige bladre i forbryderalbummet over 20, og så kan man sige, at det var jo ham, og så ved man, hvor man skal henvende sig. Det spreder sig med lynets hastighed, og det følger faktisk den rute, som i dag hedder motorvej E45. Det går simpelthen fra København og hele vejen, og når til sidst helt op i det nordlige Jylland, hvor jeg bor. Så det næste sted, altså Roskilde, her har vi netop et eksempel på, at ud over dem, der er flergangsforbrydere, så var man meget interesseret i dem, der rejste fra sted til sted. Og det var man netop på grund af den der lov med, at når man begik en ny lovovertrædelse, så blev det en skærpende omstændighed. Fordi det fandt forbryderne hurtigt ud af. Så rejser vi da bare til en ny by. Og så hedder jeg ikke Peter Jensen mere, så hedder jeg Søren Hansen næste gang. Og så er jeg stadigvæk førstegangsforbryder og får en mild dom. Og sådan var der jo nogen, der rejste rundt. Men politiet indførte så noget, der hedder politiefterretninger. To gange om ugen kom der sådan en lille løsblade rundt. Der var der sådan nogle løselige beskrivelser af dem, man var ude efter. Og hvis man så synes, at man havde set vedkommende, eller vedkommende sad i resten, så kunne man skrive, eller man kunne efterlyse ham, og så hvis nogen synes, at det passede med noget, de havde set, og nogen, de kendte til, så kunne de sende et forbryderbillede til byen. Derfor ser man mange forbryderbilleder fra forskellige byer i hinandens forbryderalbum, simpelthen fordi de har været brugt eller har været oversendt. Og så kunne man få udleveret vedkommende. Her er sådan et eksempel på en kvinde, der findes flere billeder af rundt omkring i forskellige forbryderalbums. Først har hun været i karambolage med loven her i Odense, taget et par gedeskindstøvler, så har hun haft et ødelagt CV, så kunne hun ikke få job der mere. Så rejste hun til København, fik sig indskrevet som offentlig fruentime og afleveret sådan et billede her, som så bliver brugt i en politisag, hvor hun kommer til, det var vist noget, hun gjorde ret ofte, og spærrer kunden ind, indtil han betaler lidt ekstra for drikkevarer og sådan noget. Hun har glemt at fortælle, hvor meget det kostede. Og de fleste, især de gifte ægte mænd, de klagede ikke over det. Det var der sådan en enkelt, der gjorde, og så kom der altså en politisag ud af det, og så dukker hendes billeder op der i den. Her er vi i Aarhus. Der kan man gå ind på Aarhus Politigård. Det er sådan lidt forskelligt, hvor de her forbryderbilleder ligger. Det er bare sådan et lille udpluk af dem, de har derinde. Her er et af dem. Og læg mærke til, den stol der heromme. Det er den mest kendte stol i Aarhus' historie. Fordi den har stået hos fotograf V. Svendsen på Klems Torv, og der har siddet borgmester i den, der har siddet sognefoder i den, der har siddet borgerfruer i den, der har siddet alle mennesker, de er kommet ind og sat sig i den her stol, høj og lav. Så hvis man kigger i Aarhus bys historie, så er den faktisk flere steder, kan man genkende den der. Og hvad med Viby er inde her? Jamen, hun er taget første gang for at have stjålet nogle få ører fra sin madmor, og så har hun haft problemer, så har hun levet utugt i nogle år. Og så til sidst, da hun ikke rigtig kunne leve det mere, så fandt hun på at gå rundt ved kirkegårdene. Så gik hun ind, når nogen havde været inde og lægge nogle blomster, så tog hun blomsterne med ud og solgte dem til de næste, der skulle ind og lægge blomster. Sådan en kvinde som hende, er der jo ikke, findes der jo ikke billede af ellers. Vi aner ikke, at sådan en har gået rundt i Aarhus gader, men her får vi pludselig sat ansigt på den side af menneskelivet.
Og her omkring år 1900, jamen, så er det stort set alle mindre byer, som tager forbryderbilleder. Så har vi virkelig i gang sat et system. Men de er ikke sådan taget særlig regelmæssigt. Altså efter sådan fælles retningslinjer og sådan noget. Her er vi nået tilbage til Lolland. Sådan et eksempel på, at forbryderne finder ud af, at, at der er bud efter dem med forbryderbilleder og sådan noget. Så de skynder sig over stok og sten og kommer væk fra gerningsstedet, inden de bliver efterlyst. Her er der tale om en rovmor, begået af en landarbejder, der hedder Anders Nielsen, kaldet Sjællænderen. Og med mor er det jo tit sådan, at det er begået i affekt, så det er tit en førstegangsforbryder, så man har faktisk ikke et forbryderbillede i forvejen. Men man har indimellem set dem i avisen allerede. Og det er, så han ved, at han er efterlyst, han skynder sig væk fra gerningsstedet. Han har stjålet et guldur fra en svensk æggehandler, slået ham ned, og nogle småpiger finder ham lige inde i en kornmark. Når man ikke har et forbryderbillede, så må man skaffe et. Og man ved jo, at de fleste mennesker på det her tidspunkt har fået taget visitkort af sig selv. Det er derfor, I jeres familiealbums kan se nogle mennesker, der tænker, dem her, der er I familie med. Nej, det er deres vennekreds. Det er dem, der har været på visit, så har man afleveret et lille visitkort som bevis for, at man har været der. Og det samme har Anders Nielsens venner jo. Og så kan den lokale redaktør, så har han fået fat i sådan et, har fået det trykt på nogle flyveblade og i avisen. Og så har man kunnet få ham efterlyst, og så meldes det, at en urmager melder sig så, at han har altså købt det her ur, der efterlyses, og har set den her mand, og han ved, at han er på vej i retning af Hamborg for at tage den første færge ud af landet, eller skib mod Amerika for at søge lykken. Og så lykkes det altså at sætte ham fast, tage ham tilbage til Nakskov, tag noget nyt, man har begyndt på, nemlig sådan nogle arrestbilleder eller fængselsbilleder, sådan at hvis de nu stak af, så kunne man også genkende dem og sætte en lås og slå. Og her kan I faktisk se forskellen på det her fine dress, han måske har lånt, og sådan her meget slidte landarbejderdragt, hvor der mangler knapper det ene og det andet. Han bliver så henrettet for sin forbrydelse. Det foregår ikke helt i god ro og orden, fordi man er sådan begyndt langsomt at stoppe med det der med henrettelser. Så man har ikke rigtig den store erfaring med det. Faktisk har man ikke nede på Lolland henrettet nogen siden den der handskemærbande. Så der er altså gået næsten 30 år, eller over 30 år. Så skarpretteren, han bliver tilkaldt fra København. Sejstrup hedder han. Han kommer med sin økse. Og så der er ingen, der rigtig har ryddet sne, og der er 3.000 mennesker, der står derude og vil se på det her. Der er ikke rigtig indforskrevet militær eller politi eller noget til at holde de her nysgerrige masser væk. Så skarpretteren, han får ham ned i den her bøjle her, hæver øksen og slår til og rammer lige ned i skulderen. Så må han jo til den igen. Der er også nogle journalister, der mener, han drukket lidt rigeligt i aften i forvejen. Måske han skulle have mod til sig. Så hugger han til igen og slår den lige ned i bøjlen og også lidt ned i manden. Og der er en af de der journalister, journalisterne har sådan nogle meget blodige beskrivelser af det her. Og tredje gang er ulykkens gang, og der ryger hovedet af. Og det er stor skandale. Og det får afsmittende virkning på den her lille reklame, jeg skal gøre, nemlig en bog, der udkommer i maj måned, som handler om den sidste henrettelse i Danmark for forbrydelse begået i fredstid, nemlig af ham her, Jens Nielsen. Sådan nogle historier kan man altså også opleve, når man kigger på forbryderbilleder. Tak.